Vi har rigtig gode venner, synes jeg, som, som kender situationen og som, som gerne vil bakke mig op. Ikke? Fordi de, vores venner ser faktisk meget på, at det er svært for mig. De har også været meget forstående, altså hele vores omgangskreds. Ikke alene børn, men også vores venner. Det, det, det har de, og flere af dem har også været ude og besøge hende. Jeg har en veninde, som jeg bader med hver morgen, og hun har store ører. Og <laughs> hun siger bare Og så hjælper det. Så er vi lidt afsted, og vi cykler en tur, og det går, øh, står ved vandet. Altså det giver mig i hvert fald, det er som en form for meditation. Ja, jeg har en gammel nabo, som er meget sød til at komme, når det er. Men det er jo alene den belastning, er jo, at man skal ud og finde nogen, som kan slippe deres hverdag. Jeg har altid været meget åben, og også om at fortælle både om min kones sygdom og hvordan det går og så osv. Det betyder virkelig meget, at man snakker med nogen, der har det øh, ligesom en selv, og, og man hører, at... Øh, ja, man hører, hvordan de så løser problemerne, og man kan sådan, man har en, der er en forståelse. Jeg prøver på at holde kontakten stadigvæk ved lige til, til det, som jeg hele tiden har haft. Og det går rimelig godt, synes jeg. Han kunne jo ringe til mig rigtig mange gange om dagen. Og hvis der var noget galt, så havde min arbejdsplads stor forståelse for, at jeg sagde, at jeg bliver nødt til at køre nu. Sidst øh, inden plejehjemsfasen, der var Anna på aflastning, altså hvor hun blev hentet i bus og var nogle timer på et plejehjem i dagcenter. Der kunne jeg så i den tid gøre rent og, og købe ind og, og ordne andre ting. Han ville ikke ud til det dagtilbud, han fik, som vi havde fået presset igennem. Og så giver mor op og siger, at det skal du så heller ikke, med det resultat, at hun nu bare bliver endnu mere træt. Der ville jeg gerne have haft, at der var nogen, der var kommet ud til min mor og havde taget min far og sagt, ved du hvad, Egon, nu skal du med ud. Tre år inden min kone døde, der var vi på et, et kursus, som Alzheimerforeningen holdt i Kjerteminde. Og det var enormt godt, fordi der lærte man altså alt, hvad man ville komme ud for, og som man ikke er forberedt på hvis jeg skal for eksempel i teateret med en veninde, eller jeg skal noget andet, så sender jeg en mail til dem alle tre, og så skriver jeg, at tirsdag den 10. juli, der, har jeg, der skal jeg noget, og jeg og, og far er alene fra klokken 5 for eksempel, og til jeg kommer hjem. Og vi I godt melde ind, hvem er jeg, der kan komme og lave aftensmad, så for, at han får sin medicin, og at han kommer i seng. Min far var der for mig, da jeg var lille. Og da han mistede min mor, øh, og jeg mistede min mor. Så var der kun mig øh, til at tage, tage mig af ham. Og det skal man jo.